Ja tak, ryttere. I må godt tage os ned i stripsen og holde fordelingen. Vi skal have nogle karakterer for langsom køl. Først for rytteren med hvid, Natasha Dækjævl og Lækje. De får 7,0, 7,5, 6,5, 7,5 og 6,5. Tak for det. Pilgaard Vignir med lilla får 6,5, 7,0, 6,5, 6,5 og 6,0. Med gul Tina Kalmo Pedersen og Koldgrimer 6,5, 7,5, 6,5, 6,5 og 7,0. Med grøn Johan Ruder Skulderson og Snøk 8,0, 8,0, 7,5, 8,0 og 8,0. Med blå Anne-Tine Haugen og Møni 8,0, 8,0, 8,0, 8,0 og 7,5. Og til sidst med rød Isabel Felsen og Victor 7,0, 8,0, 8,0, 8,0 og 7,0. Så skal vi se langsomt ned tempo trav. Værsgo og ryttere. Ja, tak for dig. Godt tage til ned i skridt, og jeg synes, I skal fordele jer en lille smule bedre, inden I skal til skridt. Vi skal have nogle karakterer. Først for Natasha Dækjævl for Lækje med hvid. Og Johan, du skal skrive en lille smule frem, for jeg kan ikke se den første karakter. 7,0, 7,0, 7,5, 7,5 og 7,0. Pilgaard Vignir med lilla får 7,0, 7,0, 6,5, 6,5 og 6,5. Tina Kalmo Pedersen og Koldgrimer med gul 9,0, 8,5, 8,0, 8,0 og 8,5. Johan Ruder Skulderson med Snæk med grøn får 7,5,
7,0, 7,5, 7,5 og 7,5. Med blå Anne-Stine Haugen og Møning. 7,5, 7,0, 7,5, 7,0 og 7,5. Isabel Felsum og Victor med rød. 8,0, 7,5, 8,0, 7,5 og 8,0. Så skal vi til midskridt. Værsgo og rød rytter. Ja, tak rytter. I kan slappe lidt af, mens vi får nogle skridtkarakterer og holde fordelingen. Vi skal have karaktererne fra Natasha Dahlbjerg med hvid. Ryder på Læksnært fra Søtofte. Vi får 6,0, 6,0, 6,5, 6,0 og 6,0. Dybt Pilgaard, Visnært fra Selvforskning med lilla får 7,0, 7,5, 7,5, 8,0 og 7,5. Med gul Tina Karlgaard Pedersen og Tolkeri Mødsen Sletterne. 8,0, 7,0, 7,0, 7,0 og 7,5. Med grøn Johan Rona Kullerson og Svigt fra Grundehus. 6,5, 5,5, 5,0, 6,0 og 5,0. Med blå Anne-Stine Haugen og Møni fra Kvistum. 7,0, 7,0, 7,5, 7,5 og 7,5. Og med rød Isabel Felsum og Victor fra Disa. 7,5, 7,5, 7,5, 6,5 og 7,5. Tak for det, dommer. Så skal vi se langsomt til middeltempo galop. Værsgo og rid. Der sidder 3 hunde i et blå jazz her på pladsen. Hundene de ser ud som om de har det lidt varmt, så har du 3 hunde placeret i et blå jazz, ja, så skal du måske lige gå ned og tjekke, at de har det godt.
Ja, tak ryttere. I må godt tage til at ned i skridt. Så skal vi nemlig have nogle galopkarakterer. Først fra Natasha Dahlkjær med hvid hjelm. Hun får 7,0, 7,0, 7,0, 7,0 og 6,5. Fys Pilegaard med lilla får 6,5, 6,5, 6,5, 7,0 og 6,0. Tina Kammer Pedersen med gul hjelm får 8,0, 7,5, 7,5, 8,5 og 8,5. Johan Jonas Gullersson med grøn får 7,0, 7,5, 7,5, 7,5 og 7,0. Med blå Anne-Stine Haug 6,5, 6,5, 7,0, 8,5 og 7,0. Og til sidst med rød Isabel Fælsom 7,0, 6,5, 8,0, 7,5 og 8,0. Tak for det, dommer. Det sidste vi skal se, ryttere, det er hurtigt tempo 12. Værsgo og rid. Ja, tak ryttere. Publikum, var det ikke flot? Det var 4 gange finalen for seniorer her ved Danmarksmesterskaberne. Ryttere, I må tage hestenet i skridt. I skal i beslag og udstyrskontrol. Det skal foregå dernede i hjørnet, hvor skib befinder sig, og ryttere, I er velkomne til at sige af, hvis I har lyst til det. Vi skal have nogle karakterer for hurtigt sølv for. Først Natasha Dahlkjær med hvid. Hun får 7,0, 7,0, 6,5, 6,5 og 7,5. Med vinder Fys Pilegaard. Hun får 6,5, 7,0, 6,5, 7,0 og 7,0. Tina Kammer Pedersen med gul. Hun får 7,0, 7,0, 7,0, 6,5 og 7,0. Og med grøn Johan Jonas Gullersson 8,0, 8,5, 8,5, 8,5 og 8,5. Med blå Anne-Stine Haug 8,5, 9,0, 9,5, 8,5 og 9,0. Og til sidst med rød Isabel Fælsom 7,5, 7,0, 6,5, 7,5 og 8,5. Tak for det. Nu kommer der dommere ned og laver beslag udstyrskontrol. Og efterfølgende skal vi have fordelt rosetterne, og til sidst skal vi have hængt medaljer om halsen på vores Danmarkshestre.
Lisa på sit trommelicens. Du kan høre det, jeg skal slutte på lyden. Du kan godt høre det. Nu bliver lidt varmere end med skotsk kilt i går. Ja, det var lidt koldt som det midt på natten, var det ikke? Men det er godt, du har beskyttet det der helt ude på kanten. Jeg så det, når alle begyndte at danse heroppe, så tænkte jeg. Ja, det gik. Det var fint. Du ved, hvad der er. Er det ikke så galt? Så og to lige lidt her i morgen. Det var meget rart. Så kommer han ind. Hvad er det her?